Vi har i dag den 13. juli 2008, og den officielle slukning af blyhatten her på Carlsvej nummer 6 vil nu finde sted. Og vi må bede Ken om at slukke blyhatten for sidste gang. Ja. Derefter vil afmonteringen finde sted. Så kan jeg godt begynde. Okay. Den sidder fast. Vi afbryder scenen. Vi kører. Så. Ja, så. Ja, så prøver vi at se, om vi kan. Det går sgu da glimrende det her. Og det skete klokken 20.03 her den 13. juli 2008. Det er Svend Bent. Så fortsætter vi. Carlsvej forlades. Ja, så krydses Øverødvej. Ja, så er vi nået frem til Østerparadisvej nummer 3. Og vi skal om i haven med både det ene og det andet. Nå, for helvede. Så. Ja, styr på over i øjnene. Det går nok. Prøv at lukke den anden i. Så kan jeg gå ud med. Skal jeg lukke den? Ja, bare lukke helt i. Bare bekæmpe det. Jeg kan ligge ovenpå. Jeg tænker, at det er her. Okay.